Hej, mit navn er Jakob. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan man kommer i gang med at spille GoPlay Dot. For at spille Dot skal man bruge tre ting. Man skal bruge en smartphone, hvor appen er installeret. Man skal være på en dotbane, som der er her i den her park. Og man skal gerne være nogle stykker. I dag er vi 3, og der kommer 2 her, som er med. Det man gør, det er, at man går ind i appen GoPlay Dot, som man kan downloade på Google Play eller i App Store. Her er appen installeret, og der står GoPlay Dot, og der er en blå dot. Det man gør, det er, at man trykker på ikonet, og appen åbner op. Og her er den første skærm, hvor der er 3 knapper. Der er den store runde play-knap, hvor man starter et spil, og hvor alle kan være med. Så kan man trykke på Join Game, hvis der er et oprettet spil, man vil deltage i. Eller man kan Create et Game, som andre kan deltage i. Og det er den del, jeg vil prøve at vise, hvordan det fungerer her nu. Man trykker på Create Game. Og så kan man give sit spil et navn, sådan så de andre kan finde det. Nu kalder jeg det noget, der hedder... Hvad skal jeg kalde det? Jeg kalder det Super Jakob 2. Og så kan jeg give det en tid. Og det er den tid, spillet varer. Og det er fra 5 minutter. Og så helt op til 2 timer kan jeg give det. Nu er det et lille testspil, så det varer bare lige 5 minutter. Og jeg kan give det et kodeord, hvis jeg synes, det er nødvendigt. Men det er ikke noget, man behøver. Og så trykker jeg ellers bare på Play. Og så kommer jeg hen til min player-menu. Og jeg har fået farven gul, og jeg kan så give mig et navn. Nu har jeg spillet spillet nogle gange, så den husker mit navn, men så skriver man ellers sit navn, og nu skriver jeg så Jakob. Og så kan jeg så trykke start for at komme videre. Og så kan de andre joine, og det kan jeg lige vise, hvad man gør. Her har vi Hexer som joiner, og Saxo som joiner. Så trykker de join. Og så skal I så vælge det nederste spil der, yes, og den har jeg allerede valgt. Så trykker I play. Og så kan man se, at farverne er blevet fordelt. Altså jeg fik farven gul, og Saxo fik blå, og Hector fik rød. Man kan godt vælge at ændre sin farve, hvis man vil lave nogle aftalte hold. Men hvis man ikke ændrer farven, som man har fået tildelt, så er holdene lige fordelt. Det man så gør, det er egentlig bare at trykke start. Og så kommer man frem til den sidste menu, inden spillet går i gang, hvor jeg, som er den, der har created game, bestemmer, hvornår spillet skal starte, og de andre er i sådan en venteposition til, når jeg trykker start. Så vælger jeg at trykke start, og så går spillet sådan set i gang, og det tæller sig ned fra 20 til 0, hvor spillet så starter. Og det er for, at man kan nå at sprede sig. Og her starter spillet. Jeg er så den gule dot i midten af skærmen, og Saxo er så den blå dot, som er derovre af, og Hector er så den røde dot, som er over den anden side. De andre elementer, der er i spillet, det er dot spots, som man kan erobre. Og så er der det her dot home, som er et sted, hvor man har helle, og hvor man altid kan få en befrier, hvis man skulle blive fanget. Det jeg kan gøre, det er, at jeg kan zoome ind og zoome ud, for at få overblik. Og her kan jeg næsten se hele banen, hvordan den strækker sig ud over hele parken. Så kan jeg zoome ind for bedre at kunne se, hvor tæt jeg er på mine med- og modspillere. Det jeg så også kan gøre, det er, at jeg kan trykke på min egen dot, hvor jeg så laver min action, som er et dot boost. Og det gør jeg fx her nu. Og så fanger jeg alt, hvad der er inden for den radius af, når jeg bliver stor. Og den radius er cirka 15 meter. Mellem hver af de grønne ringe er der cirka 10 meter. Så det gør, at jeg ligesom kan prøve at navigere efter skærmen. Det vil sige, hvis jeg vil prøve op at tage det her dotspot, der ligger den vej, så skal jeg så gå cirka 10, 20, 30, 40 meter. Og det vil jeg prøve at gøre nu. Nu er jeg så nået frem til det her dotspot, som jeg vil erobre, og så går jeg lige ind i det. Sådan så jeg er helt inden for cirklen. Og så laver jeg min action. Og så har jeg farvet det gult. Og så har jeg fået 2 point. Og nu vil jeg prøve at fange en modspiller. Og nu har jeg tænkt mig at prøve at fange den blå, som jo er Saxo, som er lige her bag ved mig et sted. Så jeg prøver lige at gå over. Nu vil jeg så prøve at fange en modspiller. Her har vi Saxo, som står i baggrunden her og er blå. Og det jeg gør, det er inden for en radius 15 meter, trykker jeg på min egen dot. Og så har jeg absorberet hans farve og fået nogle penge igen. Yes, så nu vil jeg prøve at vise, hvad der sker, hvis jeg skulle blive fanget. Så nu går jeg hen mod Saxo og lader mig blive fanget af ham. Der er jeg så blevet fanget af Saxo, og så er jeg hvid og har mistet min farve, og er sådan set ude af spil. Og for at komme med i spil igen, skal jeg så finde et sted at genopleve. Og det kan jeg så gøre i det her dot home,
hvor jeg altid kan få en befrier, eller hvis der er et spot, der har min farve. Og lige før, der fanger jeg jo så det her gule spot. Så der kan jeg også løbe hen og genoplive, og det kan jeg lige vise, hvad man gør. Yes, nu nærmer jeg mit dotspot her, som jeg har farvet min egen farve. Og når jeg er inden for cirklen, trykker jeg på min egen dot, og så absorberer jeg farven igen. Og så er jeg med i spil igen, og så kan jeg løbe ud og fange de andre. Jeg kan også genoplive ved dot home, og det ser således ud. Og her nærmer jeg mig så dot home, som er den store multifarvede spot, hvor jeg også kan genoplive og hvor jeg har helle. Og det jeg gør, det er at gå ind for feltet, ligesom ved dotspottet lige før. Og når jeg er inde i feltet, jeg kan lige zoome lidt ind, så det er nemmere at se. Det er vist nu, så kan jeg så trykke på min egen dot, og så fik jeg min farve tilbage igen. Og nu kan jeg så løbe ud og fange de andre. Og her ser vi så et spil, der er i gang. Saxo er blå, og han er lige oppe og erobrer et dotspot deroppe. Og han løber vist videre til næste, og Hector har også erobret et. Når et spot først er erobret af en farve, så kan det godt erobres af en anden farve. Så fordi man er for eksempel blå og har erobret de blå spots her, så kan jeg godt løbe hen og erobre det væk fra blå, så det bliver gul i stedet for. Og så er det så mig, der får point, og mig, der kan genoplive der. GoPlay Dot er en holdbaseret sport, så hvis der er andre gule med, så er vi på hold sammen. Og det samme med blå. Så man kan ikke fange farver, som er magen til ens egen. Så de gule er på hold med de gule, og de røde er på hold med de røde, og de blå er på hold med de blå. Nej, jeg blev taget! Og her ser man Times Up skærmen, som kommer frem, når spillet er slut. Og der kan man se, hvor mange point jeg selv har scoret. Her øverst, jordscore. Og så hvor mange point mine hold har scoret. Og her har vi så det røde hold, de har scoret 15. Og det gule hold, som var mig, jeg har scoret 4. Og de blå har scoret 14, så det vil sige, at det var de røde, der egentlig vandt i dag. Og det var jo så Hector med 15 point. Og så kan jeg se, hvor langt jeg har løbet. Nu løb jeg ikke så langt i dag. Så jeg har løbet 200 meter cirka. Det var en grundlæggende introduktion til, hvordan man kommer i gang, og hvordan man spiller GoPlay Dot. Her i dag var vi 3, og man kan sagtens spille flere. Man kan være helt op til op mod 100, der spiller. Og det er klart, at det giver en helt anden taktik i spillet, da man så arbejder sammen i de pågældende farver, man nu er. Og det håber I har mod på at prøve og gå i gang med. GoPlay Dot!